For at en nervecelle skal fungere korrekt, skal den hele tiden flytte forskellige stoffer ind og ud af cellen. Det sker på 3 forskellige måder: aktiv transport, passiv transport og ved hjælp af ionkanaler. Processerne sikrer, at nervecellen kan sende og modtage signaler effektivt, som er afgørende for hjernens og kroppens funktion. I modsætning til aktiv transport kræver passiv transport ikke energi. Aktiv transport er en proces, hvor cellen flytter stoffer mod deres naturlige bevægelsesretning. Normalt bevæger stoffer sig fra et område med høj koncentration til et område med lav koncentration. Men i aktiv transport sker det omvendte. For at det kan lade sig gøre, bruger cellen energi i form af ATP. Man kan sammenligne det med at cykle op ad en bakke. Det kræver energi. I modsætning til aktiv transport kræver passiv transport ikke energi. Her bevæger stoffer sig naturligt fra et område med høj koncentration til et område med lav koncentration. Ligesom hvis man cykler ned ad bakke. Det sker helt af sig selv. En af de vigtigste mekanismer i nervecellen, der bruger aktiv transport, er natrium-kaliumpumpen. Denne pumpe er essentiel for at opretholde den elektriske spænding i cellen, hvilket gør det muligt at sende nerveimpulser. Pumpen fungerer ved at flytte 3 natriumioner ud af cellen, mens den samtidig trækker 2 kaliumioner ind. Fordi den arbejder imod koncentrationsforskellen, kræver det energi i form af ATP. Udover natrium-kaliumpumpen findes der også andre former for aktiv transport, såsom endocytose og exocytose. Endocytose er en proces, hvor cellen optager stoffer fra omgivelserne ved at omslutte dem i en lille blære, også kaldet en vesikel. Man kan forestille sig det som en celle, der strækker sig ud og spiser et molekyle eller en partikel. Exocytose er den proces, hvor cellen udskiller stoffer ved at sende en vesikel hen til cellemembranen, hvor den smelter sammen med cellemembranen og frigiver sit indhold uden for cellen. Det er en vigtig proces i nerveceller, da de bruger exocytose til at sende signalstoffer, også kaldt neurotransmitter, ud i synapsen, så signalet kan føres videre til en anden celle. En af de mest almindelige former for passiv transport er simpel diffusion. Her bevæger små molekyler som ilt, O2 og kuldioxid, CO2, sig direkte gennem cellemembranen uden nogen form for hjælp. Molekylerne følger sig fra et område, hvor der er mange af dem, til et område, hvor der er færre af dem. En anden type passiv transport er faciliteret diffusion, som man også kalder formidlet transport. Nogle stoffer, såsom glukose og ioner, er enten for store eller elektrisk ladet, hvilket gør det svært for dem at passere direkte gennem cellemembranen. I stedet får de hjælp af specielle transportproteiner, som fungerer som små porte, der åbner sig og tillader bestemte molekyler at komme igennem. På denne måde kan cellen optage eller udskille de nødvendige stoffer uden at bruge energi. Ionkanaler er specielle proteiner i cellemembranen. De fungerer som små døre, der kan åbnes og lukkes, for at lade bestemte ioner passere ind og ud af cellen. Disse kanaler er meget vigtige for nervecellens evne til at sende signaler, fordi de skaber elektriske impulser ved at kontrollere, hvilke ioner der bevæger sig igennem membranen. Ionkanaler er selektive, hvilket betyder, at de kun tillader bestemte typer af ioner at passere. For eksempel vil en natriumkanal kun lade natriumioner passere, mens en kaliumkanal kun lader kaliumioner slippe igennem. De her kanaler kan enten være åbne hele tiden, eller kun åbne på bestemte tidspunkter afhængig af cellens behov. Når en nervecelle skal sende et signal, vil ionkanalerne åbne og lukke i en bestemt rækkefølge, hvilket skaber en elektrisk impuls, der bevæger sig gennem cellen og videre til den næste. Ionkanaler spiller derfor en afgørende rolle i nervecellens funktion, og uden dem vil kroppen ikke være i stand til at sende beskeder mellem hjernen og resten af kroppen. Hvilemembranpotentiale er den elektriske spænding. For de fleste celler er dette en spænding typisk omkring de minus 70 millivolt. Denne spænding opstår som et resultat af koncentrationsforskelle mellem ioner på cellens inderside og yderside. Membranpotentiale refererer til den elektriske spænding, der ligger over cellemembranen, som skyldes koncentrationsforskelle af ioner, som natrium, kalium, det kunne være klorid og calcium,
på hver sin side af membranen. Membranpotentialet skaber en elektrisk gradient mellem den indre del og den ydre del af cellen. Når en nerveimpuls dannes, ændres membranpotentialet hurtigt. En stimulus, som kan være mekanisk, kemisk eller elektrisk, får natriumkanaler til at åbne, hvilket medfører en influx af natrium plus i cellen. Dette får membranpotentialet til hurtigt at ændre sig fra negativt til positivt. Aktionspotentialet spreder sig langs nervefiberen, hvilket er selve nerveimpulsen. Så kort sagt er koncentrationsforskel af ioner fundamentale for både vildemembranspotentialet og for dannelsen af disse nerveimpulser, da de skaber de nødvendige elektriske spændinger, som gør nerveimpulserne mulige. Nerveimpulsen sker, når tærskelværdien på de minus 55 mV er nået. Når en nerveimpuls bevæger sig gennem et neuron, så er der 3 vigtige processer, og det er altså tærskelværdi, depolarisering og repolarisering. De her processer gør det muligt for vores krop at sende signaler lynhurtigt, så vi kan bevæge os, sanse smerte eller reagere på vores omgivelser. I depolarisering, der strømmer natrium ind i cellen, cellen bliver mere positiv, og signalet det bevæger sig altså fremad. Dette gør membranpotentialet mere positivt, og spændingen stiger til ca. plus 30 mV. Denne proces kaldes altså depolarisering. Når depolariseringen sker et sted på neuronet, påvirker det naboområdet, så signalet bevæger sig videre langs aksonet som en bølge. Ved repolarisering, der strømmer kalium ud, cellen bliver negativ, og neuronen det nulstilles. Hyperpolarisering og natrium-kaliumpumpen. Nogle gange bliver cellen lidt for negativ efter repolariseringen, minus 80 mV. Dette kaldes hyperpolarisering og gør, at neuronet midlertidigt er mindre følsomt over for nye signaler. For at gendanne den oprindelige ionbalance starter natrium-kaliumpumpen igen og pumper 3 natrium ud og 2 kalium ind ved hjælp af ATP. Nu er cellen tilbage ved vilde membranpotentialet på minus 70 mV og klar til en ny nerveimpuls. Hej alle sammen. Er I nysgerrige? Så skal I høre om nerveceller. De er hjernens superhelte. Nerveceller, eller neuroner, er hjernens budbringer. Forestil jer millioner af små postbude, der leverer vigtige beskeder hele dagen lang, hver eneste dag. Is a great teacher who learns students like Edna, Alan and Stephanie how nerve cells works. But maybe after this song she should better teach them about how brain cells works, laughing out loud. Now we learn about natriums and kalium, how the nerve cell works and how the diffusion and impulse happens. Thank you, Camilla, y'all will make us queens and kings. Without good teachers,